Livet gav mig mange tæsk. Det var ikke bare min mor. Hvis jeg ikke er blevet skuespiller, så tror jeg, jeg er blevet tosset. Nille står lysnævende foran mig med Mester Erik. Muligheden for selvmordet nærmede sig jo med uhyggelig fart. Hvis jeg har en mission i livet, så er det at lære at leve med mig selv.